Jeg hedder Tobias Nohr, jeg er 34 år gammel, og jeg sidder til daglig som projektleder her hos Glarmester Snor på Lærkevej i Nordvest. Vi tilbyder alt fra den lille spilopgave til de helt store totalløsninger. Jeg er særlig stolt af den blanding af kompetencer, vi har blandt medarbejderne, som gør, at vi kan løse alt fra den lille spilopgave til de store specialopgaver, store entrepriser. Vores udfordring var helt klart, at vi på mange punkter ikke havde noget overblik over, hvad der blev brugt administrativt på at løse både kvalitetssikringen og hele det aspekt, der ligger bag det, og aflevere kvalitetssikringen i dag på det moderne byggeri. Det gjorde, at vi tidsmæssigt var udfordret på den anden side af afleveringen af projektet, i og med, at der skulle afleveres et større stykke kvalitetssikringsarbejde til slut i projektet. Vi har valgt Hands-On Simply, fordi vi har set, at det er et program, som har en brugervenlig flade, som gør, at alle vores medarbejdere på trods af deres IT-kompetencer stadigvæk kan arbejde med appen og kan forstå sig på den og tilføje deres egne billeder og tekst, som i sidste ende sparer os for et større administrativt stykke arbejde. Jeg vil anbefale Hands-On Simply, fordi det har givet os nogle helt andre værktøjer til dagligdagen. Det har hjulpet os med at skære vores administrative arbejde ned, hvad angår kvalitetssikring. Og det har givet os nogle rigtig fornuftige redskaber, som vores medarbejdere også kan blive inddraget i at bruge. Og det har givet os generelt noget mere frihed på den administrative del.